Velkommen til Valby-tag, et kontorfællesskab midt i Valby. Først lige alt det formelle. Vi har plads til 25 virksomheder og kontorer med plads til op til 10 medarbejdere. Valby-tag ligger op på toppen af ejendommen, så udsigten, den fejler ikke noget. På nogle tidspunkter af døgnet kan man gå rundt her, uden at møde en eneste at snakke med. Man kan ligefrem føle sig tvunget til at passe sit arbejde. Men på andre tidspunkter mødes folk ved kaffemaskinen, på terrassen eller til frokost. Og det er vidt forskellige virksomheder, der mødes. Alt fra VVS, IT, filmproduktion, skodesign, boligindretning, bogholderi og til en fagforening. Det meste af tiden er du nødt til at underholde dig selv. Men 2 gange om året holder vi fest. Det er en julefrokost og en sommerfest. Og så fester vi igennem, men det viser vi ikke billeder af på nettet. På Valby-tag mødes kreative folk, iværksættere, som alle sammen arbejder for at føre deres drømme ud i livet. Altså, vi har et mål, der hedder, at vi skal være verdens bedste skofabrik. Mit drive, det er 100% at være, kan man sige, en del af noget sammen med nogle andre. Vi brænder for at gøre en nemmere hverdag for vores kunder. Jeg brænder for at lave en rigtig god arbejdsplads, hvor vi har nogle rigtig dygtige medarbejdere, som kan lave super gode IT-produkter til vores kunder. Det hænder også, at der holdes større møder på Valby-tag. Valby-tag er i det hele taget et fællesskab, der er beregnet på at arbejde, eller hvad man nu vælger at bruge tiden til. Når brugerne alligevel ser forholdsvis glade ud, så kan det hænge sammen med flere ting. Det kan være, fordi de kan lide deres arbejde. Det kan være, fordi Valby-tag ligger praktisk i god afstand til Valby station. Det kan også være, fordi der er gratis parkeringspladser lige nedenfor. Eller også kan det hænge sammen med, at prisen er til at forstå. Hos os er der ikke noget med ekstra betaling for varme, el, netforbindelse, rengøring. Eller for brug af de 3 vidt forskellige mødelokaler. Når huslejen er betalt, så er det hele betalt. 1 gang for alle. Det er nok derfor, de ser så glade ud. Og så glemte vi lige det med miljøprofilen. Vi får strøm fra vores eget 1000 kvadratmeter store solcelleanlæg oppe på taget. Se, nu blev de rigtig glade. Snip, snap, snude, så er det kontorfællesskab ude for i dag.